De borgerlige partier de taber ikke kun ved folketingsvalget og nede i stemmeboksen og kampen om magten. Altså, de har også tabt fortællingen om Danmark og det danske samfund. Det mener i hvert fald Alex Vanopslagh, der er formand for Liberal Alliance. I den her nye bog, Den usynlige ånd, der prøver han derfor at lave det, han kalder en borgerlig-liberal Danmarks historie. Og hvad den handler om, det skal jeg ind og tale med Alex Vanopslagh op her om lidt inde på hans kontor på Christiansborg. Alex Vanopslagh, formand for Liberal Alliance. I din nye bog, som ligger her på bordet foran os, der fremhæver du 4 dyder, der har været med til at drive det danske folkestyre frem mod bedre tider. Mm-hmm. Vil du ikke lige ramme dem op, hvis du kan huske dem? Så jo, ja, men det er heldigvis kun 4 jo. Altså, så det er til at huske. Nej, men det er ansvar. Ja. Og her er det jo selvfølgelig sådan, det personlige ansvar, men også ansvar i en bredere forstand, sådan at man føler et ansvar for fællesskaberne. Altså både de fællesskaber, der er i ens omgivelser, lokalsamfund osv., men også sådan Danmark som et fællesskab. Det andet er fortagsomhed, altså at man bruger sine talenter til at være fortagsom, og det er virkelig noget, der er kendetegnet det danske folk, at vi er meget innovative og fortagsomme. Det tredje er dannelsen, og det sidste er jo så næstekærligheden. Eller vi har en stærk tradition for at drage omsorg, også for dem, man jo typisk vil omtale som de svageste i samfundet. Jeg synes, det er sådan 4 dyder, der har kendetegnet det danske folk i et par 100 år efterhånden. Og det er noget af det, vi skal prøve at dykke ned i det her interview her. Men jeg skal lige høre dig, altså, du er jo formand for et parti, der hedder Liberal Alliance. Men frihed er ikke blandt de 4 dyder. Har du glemt det, eller hvordan kan det være? Nej, altså, fordi de dyder, jeg prøver at fremhæve, det er jo nogle dyder, som jo hænger sammen med noget, man kan gøre. Altså noget, man kan efterstræbe, og man kan jo efterstræbe at tage ansvar, eller at være fortagsom, eller blive mere dannet, eller udvise næstekærlighed, hvor det er jo svært at efterstræbe at være fri. Men bogen er jo meget fokuseret på særligt de ting, der historisk sker omkring, at vi får folkestyre, og også får økonomisk frihed i form af næringsfriheden. Så det, som Danmarks historien viser, det er, hvad skete der egentlig i de år, hvor vi giver danskerne frihed og ansvar. Og det er en fantastisk udvikling, Danmark gennemgår i den sidste halvdel af 1800-tallet, og videre frem, jo helt frem til i dag. Og det er jo i forbindelse med, at vi bliver mere frie, jo, ikke? Så jeg synes jo, friheden går jo lidt igennem som en rød tråd i det. Okay. I de senere år, der har du og Liberal Alliance jo fået skudt i skoene, at I er ved at udvikle jer til et konservativt parti. Nu sidder vi også her på dit kontor på Christiansborg i sådan nogle gamle lædermøbler, og der er guldrammer på væggen, og derover kan vi se en globus med et barskab inde i sig. Altså, kan du forstå, hvis nogen tænker, at du ikke ligefrem sådan gør det nemmere for dig at sådan modbevise dine kritikere omkring I ved at udvikle jer til et konservativt parti? Jo, altså, ja, både, altså, jeg er jo uenig i, at vi er et konservativt parti, og jeg plejer altid at sige, at vi er jo et klassisk liberalt parti, og når jeg betoner klassisk liberal, og ikke bare sådan moderne liberal, altså, så er det, fordi det liberale har altid gået på 2 ben, hvor det ene handler om markedsøkonomi, begrænsning af statsmagten, retsstatsideen og individets frihed. Man kan sige, det symboliserer lidt, hvis man skulle tage sådan en figur som Adam Smith med, du ved, den usynlige hånd, wealth of nations, ikke? Økonomisk frihed. Og den anden del er jo så de sådan forudsætninger for, at det frie samfund kan trives, og det handler om nation, det handler om ånd, det handler om jeg vil sige sådan moralske dyder, altså sådan civic duty, sådan den der republikanske borgerskabstankegang om, at vi alle sammen har et ansvar, der går ud over os selv, altså over for noget større end os selv, og det Adam Smith skrev en hel bog om The Moral Sentiments, altså om vigtigheden af etik og moralske dyder, og jeg tror liberale i nyere tid, og når i nyere tid, som en af de sidste 40 år, har jo glemt sådan at betone den del, men har været meget fokuseret på deregulering, lavere skatter, og så sådan lidt det, jeg vil kalde sådan lidt en åndløs frigørelsestankegang om, at folk skal være fri til at gøre lige, hvad de vil, og der er ikke noget, der er rigtigt og forkert. Så når jeg taler om det, og folk siger, det lyder konservativt, så understreger det jo egentlig bare min pointe om, at der er noget, vi liberale har forsømt. Men det er ikke ukendt for liberale at fokusere på nogle af de ting, der ikke handler om skattetryk eller politiske institutioner.
Du har haft din hverdag her på kontoret siden 2019, hvor du kom i Folketinget for første gang og blev formand for dit parti som bare 28-årig. 27. Det er også lige meget. Selvom du har opnået rigtig meget allerede, så har du ikke endnu prøvet at sidde med i en regering eller være en del af et borgerligt flertal i Folketinget. Omvendt så har Mette Frederiksen og Socialdemokratiet siddet tungt på magten lige siden du kom ind. Ja. Jeg håber ikke, der er en sammenhæng. Så ville det være, at jeg skulle stoppe med at stille op. Men i din nye bog her, Den usynlige ånd hedder den, som vi skal tale om i dag, der kommer du med din forklaring på, hvordan det kan være. Og så kommer du med et bud på, hvordan det borgerlige Danmark kan rejse sig og vinde kampen om magten med de røde partier, men også kampen om den danske historie og den danske folkesjæl. Og derfor har du faktisk lavet det, du selv kalder en alternativ Danmarks historie. Og det er det, vi skal prøve at udfolde i det her interview. Men inden vi når dertil, så vil jeg gerne lige spørge dig om noget, jeg simpelthen ikke har kunnet stoppe med at tænke på, mens jeg læste den her bog her. Altså, hvordan har du egentlig fundet tid til at skrive sådan en bog her? Altså, den er over 300 sider, den er fyldt med kildehenvisninger, fodnoter. Altså, jeg troede, alle politikere havde så mega travlt hele tiden, så hvordan har du fundet tid til at prioritere det her? Jeg tror, jeg på et tidspunkt skriver i foråret, at dels så har jeg jo haft svært ved at finde nok tid til at skrive bogen, fordi mine tanker var faktisk, at den skulle udgives inden der var folketingsvalg tidligere i år. Tanken var, at den skulle udgives op til vores landsmøde i april. Det tror jeg ikke, jeg havde nået lige meget hvad, men nu kom der et folketingsvalg i vejen, og så er det jo særligt her efter valget, at jeg har fundet den nødvendige tid til at skrive den færdig. Og på den måde kan man jo takke Lars Løkke og Morten Messerschmidt for, at vi sidder her i dag med en ny bog. Ja. Men prøv at, altså, det er jo noget, jeg arbejder på i mere end et år, så det er selvfølgelig noget, der tager noget tid. Og så er jeg også privilegeret, jeg har jo dygtige, gode medarbejdere, så det er jo ikke sådan, at jeg selv har fundet samtlige kildehenvisninger. Jeg kan jo godt skrive noget og så sige, her skal vi lige have en kilde og dobbelttjekke lige det her. Og så har jeg nogle gode folk til at hjælpe mig. Og havde jeg ikke det, så havde det jo nok taget lidt mere tid. Ja. Som du siger, altså i bogens anslag, der beskriver du det her korte intermezzo i forårets regeringsforhandlinger, hvor det er Troels Lund, der er kongelig undersøger og sidder for bordenden, og du skriver, at du faktisk troede på, at der ville komme en VLAK-regering, og Løkke ville ende med at skrive under på jeres papir, men det endte jo som bekendt ikke med, og derfor må I tage 4 år mere i opposition. Og det betyder jo så, som vi talte om før, at det er nu den 3. valgperiode i træk, hvor det ender med en regering med Mette Frederiksen og Socialdemokratiet i spidsen. Og i din bog, der kommer du så med sådan en større og lidt mere overordnet bud på, hvorfor Socialdemokratiet bliver ved med at vinde magten i Danmark. Og det handler om deres evne til at koble partiets historie med Danmarks historie. Hvad er det, du mener med det? Ja, undskyld, også bare sådan, der er selvfølgelig andre og flere grunde til, at Socialdemokratiet har vundet de sidste 3 valg. Altså, der er jo nogle ting internt i det borgerlige. Mette Frederiksen har været en historisk stærk partileder, alle mulige ting. Men sådan generelt i forhold til noget af det, som Socialdemokratiet lykkes med igennem flere årtier nu, jamen det er jo netop at tage lidt patent på Danmarks historien. Og jeg refererer også til, altså den der selvforståelse af Socialdemokratiet er jo meget tydelig, når eksempelvis Mette Frederiksen i en kampagnevideo for en del år siden siger, den bedste danske opfindelse nogensinde, det er Danmark, og så beskriver hun så bare en masse socialdemokratisk politik. Men det er den der selvforståelse af, at alt, hvad der er godt i Danmark, det er sådan skabt i det socialdemokratiske partibillede, og inden man havde K.K. Steinkes socialreformer, så var Danmark jo nærmest sådan en lille, fattig lilleput-nation, hvor man levede i armod og elendighed. Og der er Danmarks historien jo heldigvis mere rig, men når Socialdemokratiet lykkes med dels at sætte sig på historien, så sætter man sig jo også på en fortælling om, hvad er sådan den danske folkesjæl, hvad er den danske identitet, at vi er jo sådan et folk, hvor man ikke skal betale for velfærd, eller vi er jo sådan et folk, hvor der ikke er så stor forskel, eller vi er sådan et folk, der er et eller andet. Tredje, som jo så automatisk leder til, derfor må vi jo have en større stat, en større offentlig sektor, højere skatter, eller genvælge Socialdemokratiet til tid og evighed. Så det betyder jo bare noget, hvis man formår at sætte sig på fortællingen og identitetsskabelsen om Danmark. Og det mener jeg, at vi borgerlige, vi har forsømt. Altså så er vi jo gode til teknisk at forklare, hvilke politikforslag vi har. Men det jeg forsøger med bogen, det er jo også startende sådan med folkestyrets indførelse at vise, at mange af de ting, vi påskynder i dag, jamen det er skabt længe før vi havde Socialdemokratiet overhovedet eksisteret. Bare lige prøv at forklare, Alex. Altså anerkender du ikke, at arbejderbevægelsen, Socialdemokratiet, de store samfundsingeniører, Jens Otto Krag og så videre, har været meget, meget drivende kræfter i den konkrete udformning af den danske velfærdsmodel, og dermed også det moderne samfund, som
folk ser, når det er, de bruger deres skoler og deres børnehaver og deres hospitaler osv.? Altså, er det ikke rigtigt nok? Eller selvfølgelig har Socialdemokratiet jo været toneangivende i at udbygge den offentlige sektor. Og i at skabe et velfærdssamfund, som der er meget stor opbakning til i befolkningen. Og i at gøre et i forvejen eksisterende velfærdssamfund i højere grad til også at være en velfærdsstat. Absolut. Ingen tvivl om det. Arbejderbevægelsen har haft en kolossal indflydelse. Det er ikke lige dem, jeg fokuserer mest på i bogen, fordi jeg fokuserer mere på andre borgerlige bevægelser, liberale traditioner. Og hvor en af dem er jo, at vi har en tradition for velfærd i Danmark, der går langt forud for det, at vi får en offentlig velfærdsstat. Altså vi har en århundrede lang tradition for forankret i civilsamfundet at tage os godt af nogle af de borgere i samfundet, som har brug for det, og jeg synes måske nogle af dem, der bliver mest overset, eller sådan lidt sådan underkendt i historieskriven, det er jo de mange kvinder, der bare omsorgen tidligere. Altså de blev sådan lidt hånligt kaldt sådan nogle hattedamer, som om det er sådan nogle fine borgerlige mennesker, der lige skulle have afladet for deres dårlige samvittighed. Altså det var jo foretag som kvinder, der virkelig ændrede mange ting og stiftede hele diakonisebevægelsen i Danmark eksempelvis. Så vi har sådan en stærk tradition for, at vi i civilsamfundet tager hånd om nogle af de svageste, og det er jo den tradition, der bliver sat i system, der går forud for, at vi får en velfærdsstat. Ja. Og det synes jeg bare er vigtigt. Det er vigtigt at få med, og der er jo nogle ting, når vi er gået væk fra, at hjælpen er forankret i civilsamfundet, til at den er forankret ude hos kommunen. Det er der nogle fordele ved. Men der er også noget, der er gået tabt i forhold til noget varme, noget nærhed, noget medmenneskelighed, at man møder hinanden i øjenhøjde. Og der tror jeg, at vi kan lade os inspirere af nogle af vores sådan lidt dybere rødder og traditioner for velfærd. Du skriver i din bog, der fremhæver du Socialdemokratiets Kaare Dybvads bog om arbejdets land, som han skrev for nogle år siden. Og i den bog, der har han sådan en pointe om, at den protestantiske arbejdsetik er fundamentet for vores samfund og vores velfærdsmodel. Men du mener faktisk, det er helt omvendt, at det netop er velfærdsstaten, der driver rovdrift på den protestantiske pligtetik. Hvordan ser du det? Jo, men altså, og jeg skal passe på, at jeg ikke karikerer tingene for meget, for jeg holder egentlig meget af Kåre, jeg ved, at han er også et ganske nuanceret menneske, men da jeg læste Arbejdets Land, der havde jeg sådan et indtryk af, det er bare så godt, at danskerne er flittige, fordi så arbejder de mange timer og betaler meget i skat, og så kan velfærdsstaten løbe rundt. Og det er jo lidt den der tilgang, jeg mener, at Socialdemokratiet lidt for ofte udstråler, det er, at det er som om, at borgerne mest af alt bare er nogle, jeg vil ikke sige mælkekvæg, men sådan nogle produktionsenheder i velfærdsstatens maskineri. Og det er jo, altså, Kåre har jo helt ret i, og det er jeg også inde på i min bog, at vi er jo det protestantiske samfund, og derfor er vi jo ikke bare foretagsomme, det er vi, men vi er jo også et flittigt folk. Men du mener, at velfærdsstaten er med til at ødelægge alt det? Ja, altså, der er ingen tvivl om, at med den politik, vi fører, at så er vi med til at begrænse folks foretagsomhed. Og det er jo særligt på to områder. Altså dels er det jo høje skatter, fordi høje skatter er med til at ændre folks adfærd. Og det ved vi jo, at hvis der er en høj skat på den sidst tjente krone, jamen, så er der jo færre, der vil give den en ekstra skalle. Og hvis der er en høj skat på afkast af ens investeringer, så er der færre, der vil investere. Og tilsvarende med det endeløse byråkrati, vi desværre overdynger både foreningsliv og civilsamfund med, men i særdeleshed dansk erhvervsliv med, så lægger man jo bånd på folks tid og talenter og foretagsomhed. Og meget af den her, at de høje skatter og det meget byråkrati, der kommer, det udspringer jo af tanken om, at det er geniale politikere som Jens Otto Krag, der med deres store evne til at planlægge det perfekte samfund, skal lede til en stat, der fylder meget. Ja. Og det sker jo så på bekostning af borgernes foretagsomhed. Det betyder så ikke, at danskerne ikke længere er et fortagsomt folk. Men det er med til at skubbe til fundamentet af det, du siger. Så, ja. Men så lad os prøve at tale om det, der vil jo aldrig være råd til en velfærdsstat, hvis det ikke var for danskernes foretagsomhed. Og hvis det ikke var for danskernes foretagsomhed, så ville de jo heller ikke finde sig i, at der trods alt er så høje skatter, og så alligevel gør så stor en forskel, ikke? Men så lad os prøve at tale om det, du så i din bog kalder en alternativ Danmarks historie. Du skriver sådan, at det er en historie, man ikke lærer i folkeskolen, så den er vi jo selvfølgelig nysgerrige på at lære, alle os, der er gået i folkeskole. Vil du ikke fortælle om, hvordan din Danmarks historie adskiller sig fra den Danmarks historie, du forsøger at gå op imod? Jo, nu har jeg jo skrevet en hel bog om det, så jeg synes bare lige sådan at man skal læse den, men hvis jeg skal prøve at kode den ned,
og det kan være svært at koge 320 sider ned, men så er den nye Danmarks historie, det er en historie om et folk, der bliver frie, altså som får frihed, dels økonomisk gennem næringsfrihedsloven, i 1857, den vigtigste lov overhovedet i Danmarks historie, måske ud over grundloven, og så er der selvfølgelig også grundloven og folkestyret, og da danskerne bliver frie, så er det, de skaber det Danmark, vi kender i dag, med en høj grad af tillid, med et blomstrende og sprudlende foreningsliv, stærke lokalsamfund, også solide virksomheder, der med innovative produkter eksporterer ud til hele verden og handler med den. Og på den måde får vi skabt både et velstående samfund, et næstekærligt samfund, og et samfund, hvor der er en høj grad af dannelse, at man føler sig forpligtet på hinanden, man er bevidst om, hvilken rolle man spiller. Du fremhæver selv, sådan, det synes jeg var interessant, du fremhæver selv sådan en periode fra 1850 til 1900, hvor vi har, den politiske situation er, at vi har forfatningskampen mellem højre og venstre i Folketinget. Og det mener du er en helt afgørende periode i din borgerlige Danmarks historie. Hvorfor det? Ja, og bare for at præcisere tingene lidt, jeg tror, det jeg særligt fremhæver, det er jo så det lille årti, hvor der er de provisoriske finanslove, altså hvor kampen mellem Folketinget, hvor Venstre dominerer, og så Landstinget og den daværende regering, hvor det er højre, der dominerer, at de er jo så uenige, at de ikke kan enes om nogle nye finanslove, nogle nye udgifter. Ja. Og det er jo endda i en grad sådan, at de ikke engang kan enes om at finde penge til at bygge Christiansborg. Det er jo brændt ned på det tidspunkt, Christiansborg. Så på det her tidspunkt i vores folkestyres historie er politikerstyret jo fuldstændig i knæ. Fordi der blev truffet noget politik, der er jo krise og forfatningskamp. Og i det årti, det er det årti, hvor hele sådan andelsbevægelsen bliver stiftet. Vi går fra at have næsten ingen andelsmejerier til at have over 1000 i løbet af det der årti. Der bliver bygget forsamlingshuse i et væk og stiftet foreninger, og der er gang i sådan et dansk erhvervsliv, og flere virksomheder opstår. Og det er jo bare sådan helt fantastisk at tænke sig, at et af de perioder, i hvert fald i det århundrede, hvor der er den største udvikling i vores samfund og i vores folkestyre, det er jo sådan set der, hvor politikerne har den mindste andel i at skabe det. Og det synes jeg, der er noget fint over. Ja. Du, eller som vi taler om i starten, altså, så mener du, at Danmark er fra den her tid, altså ligesom er besjælet af en særlig ånd, der kan koges ned til de her 4 begreber, som vi talte om i starten: ansvarsfølelse, fortagsomhed, dannelse og næstekærlighed. Og Grundtvig vil sige, det er jo bare det der med at gå fra almue til at være folk. Ja. Altså, det er jo egentlig det der, den ånd der, det er jo, at vi er et folk, der skal tage ansvar for at skabe bedre Danmark, og ikke sidde og vente på hænderne på, at enevælden eller... Men Alex, jeg må lige prøve at forstå, altså, hvor de her 4 værdier her, altså hvorfor er det særlige borgerlige og liberale værdier? Altså kunne socialdemokrat eller en socialist ikke lige så godt sige, at når for os, der er ansvar, fortagsomhed og dannelse og næstekærlighed, altså det er også dyder for velfærdssamfundet og for de socialistiske ideologier. Altså hvorfor mener du, at de er særligt liberale og borgerlige? Jamen, og det er et godt spørgsmål, du stiller. Jeg tror også bare for at gøre det meget præcist, det er jo ikke sådan, at dyderne i sig selv er borgerlige eller liberale. Men det er de dyder forankret i danskernes ansvarsfølelse, deres følelse af at være forpligtet på hinanden, det kommer jo af dannelsen, har drevet udvikling uafhængigt af, hvad skal man sige, den dominerende politiske ideologi på Christiansborg. Det er jo borgerligt, det er liberalt, og det er jo også borgerligt forstået på den måde, at det er jo alt sammen dyder, der relaterer sig til, hvad vi kan gøre som samfundsborgere. Det er jo ikke dyder, der direkte relaterer sig til, hvilken politik vi skal føre på Christiansborg, selvom det hænger jo sammen. Nej, men vil du så ikke, altså noget af det, som egentlig også stusser over i din bog, altså det er, at du skriver... Giver det mening? Ja, det giver mening, jeg synes, det giver mening, ja. Fordi det er klart, du kan jo sagtens gå op, være næstekærlig, stræbe efter at være dannet, fortage som og så videre, og så være socialdemokrat. Det er der masser af eksempler på, og du kan jo også godt ikke leve op til de her dyder i dit personlige liv, og så gå ind og stemme på Liberale Alliance, desværre. Du skriver også, at kristendommen spiller en helt central rolle i din Danmarks historie, den her danske ånd, som du ligesom prøver at sætte ord på. Altså vil det sige, at borgerlighed og liberalisme går hånd i hånd med noget religiøst, eller? Ja, nej, altså, det jeg prøver at beskrive her i bogen, det er jo, okay, hvor er det, hvordan kan det være, at de her 4 dyder bliver så fremherskende, og for dem alle 4 er der jo nogle klare kristne rødder, og selvom det har nogle kristne rødder, altså du tager sådan noget med dannelse, altså det med at søge sandheden, og det at vi havde et ønske om, at alle skulle kunne læse Bibelen selv efter reformationen, det gjorde at de fleste protestantiske lande var jo de første lande i Europa til at udbrede læsefærdigheder.
Den stærke personlige ansvarsfølelse hænger jo sammen med sådan betoning af skyld og samvittighed, og det giver jo mere personligt ansvar, og sådan kunne jeg jo blive ved med de forskellige dyder. Det skal ikke blive en lang redegørelse. Og det har jo et kristen afsæt, det synes jeg er relevant at vedstå sig, og det smukke og det fine er jo så, at selvom vi i dag er et af de mindst troende samfund i den vestlige verden, så et af de mest sekulære, så har dyderne jo levet videre i kulturen. Ja. Så når danskerne, det siger de fleste danskere, selvom de ikke er troende, så siger de fleste af os, at vi er kulturkristne. Og jeg tror, en del danskere bare mener, om vi fejrer jul og får vores børn konfirmeret, men der er måske alligevel mere i det. Ja. Altså fordi det er kulturkristne. Der er meget mere i vores kultur, der er kristne rødder, end man måske lige umiddelbart skulle tro. Og det synes jeg er vigtigt at have en bevidsthed om. Det er ikke et svar på de spørgsmål. De spørgsmål er så, er der en sammenhæng mellem at være religiøs og så have en bestemt politisk overbevisning? Nej. Altså, du kan jo være troende kristen, og så kan du stemme på et virksomhedsparti og vice versa. Men idehistorisk vil det være min påstand, at havde vi ikke haft kristendommen, så havde vi højst sandsynligt heller ikke haft liberalisme. Jeg tror heller ikke, vi har haft socialisme, altså tanken om lighed, at der ikke skal være forskel mellem rig og fattig og stor og lille. Altså, det er jo som taget ud af det nye testamente. Ja. Så bare for lige at opsummere her sådan lidt, altså du siger, at Socialdemokratiet har vundet kampen om historien. Nu skal jeg det lidt groft op her, ikke? Men også, at Socialdemokratiet er med til at nedbryde det, der er nogle af de gode ting ved Danmark. Og nu prøver du så at tage handsken op med din alternative Danmarks historie her. Men jeg kunne også godt tænke mig at prøve at undersøge kimen til problemet. Altså, hvad er det, der er gået galt for det borgerlige Danmark, siden at der er behov for det her opgør, som du nu tager? Jamen, jeg synes jo, der har jo været løbende nogle... Jeg kan prøve at hjælpe dig lidt her på vej her. Noget af det, kapitulationer, har jeg lyst til at sige, sådan en opgivenhed i det borgerlige Danmark. Vil du ikke prøve at lave nogle nedslag? Ja, fordi det er altid fedt, når ting bliver konkrete, så prøv at lave et nedslag eller to, hvor man siger, her er det ved at køre sporet for det borgerlige Danmark. Jamen, jeg tror faktisk, jeg har lavet 3 nedslag. Og jeg vil sige, det første nedslag, det er jo, der er vi jo så i start 70'erne, slut 60'erne, med VKR-regeringen, hvor det man ser i 60'erne, det er jo, at Socialdemokratiet allierer sig med de kulturradikale, og det får en stor indflydelse på uddannelsespolitikken, som i stigende grad bliver at flytte folkeskolen væk fra de klassiske kundskaber, for at bruge sådan en Henning Fonsmark-analogi, eller ikke analogi, terminologi. I har jo kloge lytter her på Alting Azure, så jeg må jo gerne bevæge mig op på det niveau. Men da vi så får de borgerlige regeringer der i starten af 70'erne, så ændrer de absolut ingenting. De inadopterer bare den kulturradikale kulturpolitik og uddannelsespolitik, og de ignorerer den advarsel, de får fra vælgerne ved jordskredsvalget i 73. Det var jo et opråb fra herfra Danmark, der var dels imod skræmtepaveriet og alt for store skatter, en stat, der blev ved med at vokse sig for stor, og et Danmarks Radio, der var sådan lidt for smagsdommersk anlagt og alt for venstreorienteret, men også et opråb om, at danskerne, som de var flest, jo ikke nødvendigvis var enige med den der ånden fra 68, og hele det oprør, der var der. Og i den periode, der svigter den borgerlige regering, altså de tager ikke den kulturkamp op, og i øvrigt så er det også en periode, hvor der virkelig er vokseværk i forhold til skat og den offentlige sektors størrelse. Så det vil i hvert fald sige, det er et nedslagspunkt. Et andet nedslagspunkt er jo fra min egen levetid, og det var jo det årti med Claus Hjort-doktrinet. Som jo helt kort fortalt er, at Venstre finder ud af, hvis det er, at vi skal begynde, og hvis vi bliver ved med at opfatte af danskerne som nogen, der vil slagte velfærdsstaten, så vil vi altid tabe til Socialdemokratiet, så derfor er vi nødt til grundlæggende at købe ind på Socialdemokratiets samfundsanalyse og vise, at vi er et parti, der bakker op om den danske velfærdsstat. Det er jo en venlig udlægning af det. Jeg synes jo en mere sådan direkte udlægning, det er jo, at man jo som minimum skal kopiere Socialdemokratiet på alt økonomisk politik, bare tilsætte et skattestop, og så vidt det er muligt, skal man endda overhale Socialdemokratiet i at kunne gøre den offentlige sektor så stor som muligt. Og det betyder så også, at hver gang, der særligt i starten af Hjort-doktrin-æraen, er nogle dristige liberale venstrefolk, der kommer til at tænke nogle liberale tanker i form af nogle teser,
eller lignende, så bliver det jo slået hårdt og brutalt ned, fordi man må ikke tænke noget liberalt i Danmarks Liberale Parti, fordi det kan skræmme vælgerne væk. Og det betyder jo, at man jo også der ender med at give op på en overordnet værdikamp, så bare mere på det økonomiske spørgsmål. Det er jo også en værdikamp for mig. Så på en eller anden måde lyder det lidt som om, at de borgerlige partier i Danmark stadigvæk fægter lidt i blinde og prøver at overkomme sig det chok, der skete i 2001. Ja, det ved jeg ikke, om det var et chok. Altså, jeg tror jo mere, at man... jeg ved ikke, om det var et chok jo, fordi det blev oplevet som en sejr jo, at man formåede at vinde magten. Chok er nok også forkert ord for det, men at det egentlig stadigvæk er Foghs, den analyse Fogh når frem til, at det stadigvæk er om det, at hele den borgerlige idédebat på en eller anden måde centrerer sig. Ja, både og. Altså selvfølgelig er der nogle rester af det, men jeg synes også, man ser tegn på, at flere borgerlige partier jo finder et mod frem i forhold til at i højere grad gå til valg på det, man rent faktisk mener, at det er rigtigt. Hvis jeg skulle komme med et tredje nedslagspunkt, så skulle det være i SVM-regeringen, men det er jo mere fordi, at den bliver et tegn på, hvad er det, der sker i årene efter Fogh for de borgerlige partier. Ja, det er, at for mange borgerlige partier, så bliver det helt reduceret til sådan en eller anden teknokratisk arbejdsudbudsideologi. Hvor man bliver lidt sådan nogle teknokratiske forvaltere, der kan komme og sige, jamen sådan her kan vi øge arbejdsudbud, og sådan kan vi få den offentlige sektor til at løbe længere på literen, og altså så man får lidt sådan en sjælløs eller en åndløs borgerlighed. Ja. Og den er måske bedst karakteriseret ved SVM-regeringen. Så jeg tror, vi er et sted nu, hvor mange borgerlige partier prøver at finde sig selv igen, og finde et sprog for, hvem vi er, og det synes jeg jo selv i al beskedenhed, at jeg har arbejdet godt med i forhold til Liberal Alliance, og så må vi jo bygge videre derfra. I forhold til den der åndløse borgerlighed, som du taler om der kommer jeg lige til at tænke på, altså et andet bud på, hvorfor I ligesom har tabt den fortælling, som du siger der. Det kunne jo også bare være, at de borgerlige bare er ekstremt dårlige til at fortælle om alle de sejre og landvindinger, altså I trods alt har fået, altså fordi den omvendte udlægning kunne også være at sige, vi lever i en konkurrencestat, hvor vores samfund er enormt godt gearet til, at vores virksomheder klarer sig godt i den internationale konkurrence. Siden 80'erne har både røde og blå regeringer lavet reformer, der har skabt en god og sund økonomi og et højt arbejdsudbud. Måske er det i virkeligheden Socialdemokraterne, der er viceværter i det borgerlige utopia, og ikke omvendt. Ja, men bare i alt det, hvad du opridser der var meget lidt om borgeren, så at sige. Altså, det blev sådan lidt mere, at vi har samlet set en samfundsmodel, der er nogenlunde konkurrencedygtigt ude i det globale marked. Altså, det er lidt den der konkurrencestatsmentalitet. Og der har sådan lidt... hvis man mener, det er borgerligt, er Socialdemokratiet blevet indhyldet i konkurrencestatsmentaliteten? Ja, det er det da i den grad. Men jeg synes ikke, at der er meget borgerligt over det, fordi det handler ikke så meget om danskernes frihed og ansvar og alt det, der kan skabes uden for Christiansborg. Og nu havde jeg Men jeg vil gerne fortsætte lidt det spor der, fordi jeg vil gerne høre om, altså, fordi du har jo en samfundskritik, men så jeg vil gerne høre, altså, hvad er det ligesom så, der er vejen frem for det borgerlige Danmark, hvis I ligesom skal vinde magten igen i Folketinget og historiefortælling? Altså, hvad er det, der er brug for fra borgerlig side, ifølge dig? Og hvis vi skal blive i de sådan lidt højere luftlag, så vil jeg måske gribe lidt tilbage til, at noget af det, som Socialdemokratiet har lykkes med, det er jo at definere, hvad er det for en type samfund vi er, og hvad er det for en type folk vi er. Ja. Og ved at definere det, så kommer de også på forhånd til at pege ind i en bestemt retning i forhold til de politiske løsninger. Og tænk så, hvis vi borgerlige i højere grad kunne lykkes med en fortælling og skabe en stærkere identitet om, hvilket folk vi er, så det er jo blandt andet hedder, jamen vi er jo sådan et folk, der tager fat, når vi gerne vil se nogle forandringer. Og derfor går vi sammen og stifter en friskole, eller laver en forening, eller et eller andet. Vi venter ikke på, at man skal klare det for kommunen. Vi er jo sådan et folk, der fortagsomt og handler med hele verden. Derfor vil vi ikke finde os i høje skatter, der begrænser vores fortagsomhed. Eller vi er jo sådan et folk, der altså, bliver selv, man kan jo fortsætte selv derfra. Men du siger også, at der er brug for, at man kan, som borgerlig kan drømme om et samfund, der adskiller sig fra Socialdemokratiets velfærdsstat og velfærdssamfund. Altså, hvordan er det, dit sådan, borgerlige drømmesamfund adskiller sig fra det samfund, vi kender i dag? Altså, hvad er det konkret, der skal være anderledes i din vision for Danmark? Ja. Og jeg peger jo på flere ting i den del af bogen, som jo ligesom er sådan løsningsdelen, og ikke den store historieskrivning. Og det falder jo sådan groft sagt i
4 kategorier, hvor den ene er jo sådan meget det klassiske LA, altså i forhold til at begrænse bureaukrati og begrænse skatter, og jeg prøver lidt at genopleve den der tanke, som Grundtvig havde i forhold til selvejerskab. Det var så meget i forhold til bønderne, der skulle være selvejende, men man kunne brede det ud og sige, at vi vil gerne have et samfund, hvor flere bliver ejere, og det er ejer af egen bolig, ejer af egen opsparing og alderdom, medejer i virksomheder. Altså vi får sådan en dansk folkekapitalisme på ny, og giver mere plads til den der fortagsomhed og idérigdom, som jo altid har kendetegnet det danske folk. Så det handler om det mere klassiske, mindre bureaukrati, lavere skatter, bedre mulighed for at være herre i eget liv. Så tror jeg på, at vi kan skabe et markant bedre velfærdssamfund ved at lægge mere tryk på velfærdssamfund og ikke velfærdsstat. Det er groft fortalt, det er mere privat velfærd. Det er de private virksomheder, der skal drive velfærden i Danmark. Det er en af de 3 ting, jeg påpeger, det er, at der er brug for i højere grad at give plads til den private fortagsomhed, som man ser eksempelvis med Dagmarsminde. Jeg synes jo, at vi skal holde fast i velfærdsiværksættere kalder I det. Præcis, og dem er der jo mange af i Danmark, og vi kan få mange flere samtidig med, at vi holder fast i, og det er jeg gerne, det er jo en idé, Socialdemokratiet jo i sin tid kom med, og som vi mange borgerlige har taget til os, og som jeg mener, det er en del af det danske samfund nu, nemlig at velfærden i udgangspunktet er betalt over skatten. Men at vi i højere grad siger, okay, lad os give plads til noget nytænkning, noget privat fortagsomhed, nogle private velfærdsiværksættere som det ene. Det andet er jo at give mere plads til civilsamfundet. Hvis du bare bevæger dig syd for grænsen, så er det jo halvdelen af alle plejehjem i Tyskland, der er drevet af sociale organisationer. Altså det, der svarer til at sige KFUM eller OK-fonden herhjemme, det er måske et bedre eksempel. Og der har de jo sådan en helt anden mangfoldighed i deres ældrepleje. Netop fordi, at det ikke er sådan kommunale sammenbåndsløsninger, men der er plads til en anden sådan lokal forankret nærhed. Og så det sidste, det er jo så familien, at familien skal spille. Jeg kan godt mærke, at du vil være lidt utålmodig her. Men det er bare nogle forskellige eksempler på, hvordan man får mere privat fortagsomhed, civilsamfund og familie ind i vores velfærdssamfund, så det hele ikke bare bliver koldt bureaukrati og kommunale sammenbåndsløsninger. Men det, som jeg tænker, når du fortæller det der, det er, altså, det er jo kendt stof, at Liberal Alliance går ind for let skatterne og mere privatisering i velfærden og lidt civilsamfundet fylde mere. Altså, men altså, at det radikalt nok til at sige, at jeres borgerlige drømmesamfund reelt er et alternativ til det nuværende. Altså, at det du siger, det er det ikke mere end et korrektiv, end ligesom en helt ny vision for et andet samfund? Nå, men altså, du har jo ret så vidt, at jeg jo ikke er ude på at fuldstændig at nedbryde det Danmark, vi kender. Jeg holder jo grundlæggende af Danmark. Jeg synes, vi har et godt samfund. Og jeg ønsker også, at Danmark... Altså, når jeg har en skeptisk over for, at der et stykke hen ad vejen er sådan et tungt velfærdsmonopol i kommunerne og i regionerne, så er det ikke, fordi jeg har noget imod velfærd. Altså, så er det, fordi jeg ikke synes, at det giver godt nok velfærd. Og nu har jeg jo skrevet en bog om, at meget af min politik jo egentlig bygger videre på nogle gamle dyder, der har været fremherskende i samfundet, så det ville jo være lidt ironisk, hvis jeg så samtidig påstod, at jeg ønskede fuldstændig at nedbryde alt, der er bestående. Men hvis man gennemfører de ting, som vi talte om lige før, som du også kalder velkendt politik, så er det jo også Danmark se meget anderledes ud end i dag. Men både og. Altså, fordi det er jo ikke sådan, at så bliver Danmark til USA. Så på et tidspunkt havde jeg en debat nede i Folketingssalen med Mette Frederiksen, hvor hun siger noget i retning af, at hvis LA gennemførte deres politik, så vil Danmark ikke længere være Danmark. Hvor selvfølgelig Danmark, der stadig være Danmark. Altså hvad er det der for noget pjat? Vi er stadig det samme folk. Men det er klart, at det vil jo ikke være et Danmark, der er så domineret af at have en meget, meget stor offentlig sektor. Ja. Her til sidst, så skal vi lige tage en hurtig status på det borgerlige Danmark, din rolle i det. Fordi når man ser på det udefra, så fremstår det jo stadig en smule fragmenteret. Altså, Troels Lund, han håber, at Moderaterne og Danmarksdemokraterne, de falder sammen, når Løkke og Støjberg går på pensionen. Messerschmidt, han kører derud af i sit eget spor. VK, de forsøger sig med en alliance. Løkke, han er gået over til Rød Blok på grund af Troels Lund og Messerschmidt, der jo ikke gad ham have med i en blå regering. Og du vil så måske sige, at det er dig og LA, der prøver at samle stumperne. Findes der et borgerligt politisk projekt, der kan samle 90 mandater i Folketinget efter næste valg?
Det bliver afgjort danskerne jo. Hvad synes du, når du kigger på Blå Bloks status nu? Synes du, det er et bæredygtigt politisk projekt, der kan udfordre det nuværende flertal og vinde 90 mandater i et folketing? Altså Blå Blok har jo været udfordret af, særligt de sidste 10 år, at personer og personkonflikter har fyldt enormt meget. Mm. Anders Samuelsen og Kristian Thulesen Dahl, der ikke kunne sammen. Lars Løkke, der lige pludselig springer hele det borgerlige Danmark i luften med en bog i en valgkamp i 2019. Men med det, jeg lige har sagt, så tyder det noget på, at det faktisk stadigvæk er noget af det, der kører videre. Ja, jo. Ja, men jeg skulle bare til at opriste. Personkonflikter har fyldt enormt meget, og måske skulle man så begynde at fokusere mere på, okay, hvad er det så for nogle politiske idéer, politiske projekter, der skal bære tingene videre. Der har vi jo en forpligtelse hver især som parti på at blive mere bevidst om, hvad pokker det, vi kan tilbyde danskerne. Men der er jo også noget at bygge videre på i forhold til, at det ikke er længe siden, at vi havde det borgerlige konvent, hvor alle blå partier, der på det tidspunkt var i opposition, gik sammen om at præsentere 50 punkter, som man vil gennemføre efter et valg. Det er jo fuldstændig historisk. Ja. Det er aldrig sket i Danmarks historie før, at 4 forskellige partier er gået sammen og præsenteret 50 punkter, man vil gennemføre efter et valg. Så der er jo noget at bygge videre på, og det tror jeg jo sådan set, at det er jo noget af det, der er opgaven. Og så må man jo håbe over tid, at nogle af de der personkonflikter jo i højere grad løser sig. I forordet til din bog, der skriver Venstre Nestor Bertel Haarder, at LA og Venstre de burde slå sig sammen, fordi at Venstre har organisationen, og LA har idéerne, groft sagt det han siger. Du har lavet forstå, at du siger, at det er en teoretisk mulighed med en fusion. Det lyder ikke som om, du tænker, det er så realistisk, men og Troels Lund, han er også svært ved at se det for sig. Altså hvis vi nu bare prøver at lege med tanken, altså hvad skulle der egentlig til for, at det kunne ske? Men altså, for jeg tror først og fremmest, inden man tager det alt for bogstaveligt, det Bertel skriver, så tager jeg det i hvert fald mest af det som en kompliment. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke lægger ord i munden på ham, men altså, jeg tror, han har læst bogen og tænkt, gid, det var en venstremand, der har skrevet den her bog. Ja. Hvorfor kunne det ikke være en venstremand? Ja. Og så skriver han, som han gør. Og det tager jeg selvfølgelig som et stort kompliment, fordi at jamen Bertel er jo en inspiration for mig. Det indrømmer jeg gerne. Ja, altså efter valget, der endte du jo med at droppe dit statsministerkandidatur til fordel for Troels Lund. Men med den her bog, der forsøger du jo ligesom at udpege en fælles idé, politisk og vision for Blå Blok, i hvert fald som jeg læser det. Som du siger, det er der ikke nogen venstremand, der gør. Det er ikke Troels Lund, der har skrevet den her bog her. Altså, synes du, at Troels Lund og Venstre har, hvad der skal til for at lede det borgerlige Danmark ind i en ny storhedstid? Altså, jeg synes, at Troels Lund løfter opgaven som kongelig undersøger meget dygtigt. Men har han også visionerne og idéerne? Fordi du placerer mig jo et sted, hvor jeg lige pludselig måske skal begynde at sige noget mindre pænt om Venstre. Det har jeg egentlig ikke lyst til, men der er en grund til, at jeg aldrig har meldt mig ind i Venstre. Det er jo fordi, at i al den tid, jeg har været politisk interesseret, synes jeg, har jeg ment, at Venstre var lidt fattig på idéer og politiske visioner. Det er jo derfor, jeg er LA'er. At det har ikke ændret sig for mig at se, men mit mål med at skrive sådan en bog her er jo ikke at sidde og sige, at Venstre er dumme og dårlige. Og Venstre har jo en historik, en tradition, en stærk organisation også, og en erfaring, der har Troels Lund Poulsen jo også helt personligt, som jo virkelig rummer en masse styrker, og jeg synes jo blandt andet, det kom til udtryk, da Troels Lund var kongelig undersøger, at der forhandlede han tingene meget, meget dygtigt. Og den erfaring, som Venstre har, og historik, de har, det mener jeg er afgørende for det borgerlige Danmark, og også noget, der er vigtigt i ledelsen af det borgerlige Danmark. Der skal selvfølgelig mere til, men... Så du tænker stadigvæk, at det vil være bedst for Blå Blok, hvis det er Troels Lund, der er statsministerkandidat, og ikke dig, der er statsministerkandidat? Jeg konstaterer, at vælgerne har gjort Venstre til det største parti, og jeg sagde inden valget, at jeg vil pege på det største blå parti, og det er jo så det, jeg har og det gælder stadig. Gjort. Ja, hvis det er sådan, vi skal til en kongelig undersøger i morgen, ja. Der kommer jo et valg på et tidspunkt, altså et folketingsvalg om 3-4 år. Om vi ved det valg siger, det er Troels Lund lige meget hvad, eller om vi siger noget andet, eller om vi siger, ligesom vi gjorde den her gang, det er det største parti. Det må vi jo se til den tid. Det kan være, vi gør det ene, det kan være, vi gør det andet. Der er jo længe til, så det får vi nok rigtig lejlighed til at tale om. Mit allersidste spørgsmål, det er, at det går på, at du skriver i bogen, at det som bekendt ikke endte med, at vi fik en VLAG-regering
I stedet fik vi en rødkløver regering, og vi måtte igen indstille os på en periode i opposition. Og så skriver du, det gider jeg kun 1, højst 2 gange. Ja. Kan du love dine vælgere, at du fortsætter formand for Liberal Alliance, hvis der igen kommer en socialdemokratisk ledet regering efter næste valg? Jamen, jeg kunne ikke love noget som helst. Det kan være, at Liberal Alliances medlemmer afsætter mig på et landsmøde. Men, så det kan jeg jo ikke love, men jeg kan... Hvor mange nederlag skal der til, før du tænker sådan, jeg skal lave noget andet politik? Det var lidt et forsøg på at være vittig, det her med, at det ville jeg en højst 2 gange. Men det er da klart, at det, der motiverer mig, det er jo ikke at bruge et helt liv på at være i opposition til Socialdemokratiet. Selvom det kan jeg også finde noget glæde i. Det er ikke det. Nogen skal jo være det. Men jeg håber på og arbejder for, at Liberal Alliance kan få en afgørende rolle at spille i en kommende borgerlig regering, og få nogle af de ting, jeg også skitserer i bogen, til at blive til virkelighed. Så det er da helt klart det der, men jamen det må vi jo tage til den tid. Altså jeg kan jo ikke vurdere, det du spørger mig om, det er, hvad min fremtidsplan er om 4-5 år. Altså, som jeg har det lige nu her, jamen, jeg er en ung og tålmodig mand, og jeg kan vente længe på, at det bliver min tur, men jeg håber da, at det bliver snart. Alex Vanopslagh, jeg har ikke flere spørgsmål, så jeg siger tusind tak for, at jeg måtte komme og besøge dig her på dit kontor på Christiansborg. Du er altid velkommen.